En butterfly, kom ind, så skal du se. Når du binder butterfly, så gør det her over knæet. Fordi over knæet, der kan man se, hvad man laver. Så nu leger du binder på en anden. Det her, det er ansigtet. Det her er mod skridtet, det er nede mod skridtet. Du slår en lille let knude. Den, der vender opad, altså ikke nedad, den skal være længst på det her stykke. Se, kort, lige henover. Igennem her, finde knuden. Så har vi den, der ligger henover her. Den lader du bare falde ned. Og nu er du glad for, at du sidder med den over benet, for så falder den ingen steder. Så samler du vingerne på den lille butterfly. Sådan der. Stikker lige fingeren igennem. Og så ikke snitten, men roden hen igennem det lille hul. Sådan der. Og nu skal du faktisk ikke have den meget større end det her, før du hiver den stramt til. Fordi den skal først være stram, før den bliver pæn. Det er ikke seksuel undervisning, det her. Og det var